Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video her på min kanal. Ja, vi sidder inde på prison endnu en gang, episode 5. Here we go. Men der er sket et problem. Whish. Ja. Hvor er alle mine crops? Åh nej. Åh nej, der er heller ikke nogen hernede. Åh nej, og hvad med herinde? De er jo væk. Alt sammen er væk. Åh nej. Ej, de har også taget nogle af mine ting her. Og hvad med alle mine økser og svær og mit armor? Åh nej, de har taget det hele. Jeg tror, der har været rensning. Åh mand. Så må vi jo over til Black Market og købe nogle flere seeds. Ligesom det er begyndt at gå så godt. Øv. Men der er ikke kun sket dårlige ting. Fordi at, jeg har snakket lidt med Freak, og I ved jo, at hvis I ser den mandige ældes videoer, så har han fået sådan en donation ting, og bam, jeg har fået den samme, bare hvor der står Dyrlex Gaming selvfølgelig. Okay, vi bliver lige nødt til at løbe, jeg vender tilbage til mig selv, wow, var det hack det der, siden han kunne indhente mig? Wow, slap af. Wow, okay, der kommer en vagtbot her. Okay. Drama lige fra begyndelsen, var. Det må man så sige ja til. Vi smutter lige hurtigt herover, så vi ikke bliver nakket. Hush. Okay. Okay. Vi vender lige tilbage til vores selv, så vi rent faktisk lige kan færdiggøre vores sætning. Det kunne være dejligt. Som jeg sagde, jeg har fået den her. Og der kan man simpelthen donere til mig. Nu er der lige folk efter mig. Det er jo bare typisk. Jeg har forresten lige taget nogle ting over for spawn. Jeg havde taget det her med chemist tingning. Så nu har vi lige det. Og vi fik også lige lidt læder. Så det var dejligt. Men jeg har simpelthen fået de her donations her, ting herover eller herude, så man kan donere til mig. Så i stedet for at folk de skriver, hey, kom til spawn, vi vil gerne give dig ting, så kan I bare komme over til min celle. Og så kan I simpelthen lægge ting ned i de her droppers her, og de ryger automatisk ned til et tredje lag hernede, hvor jeg har den her. Så der kommer der doneret items ned i, så det er jo dejligt. Og så har Freak også sat sådan en her skraldespand her, doneret af kongen himself. Yes. Det er jo nice. Så har vi lidt ekstra plads hernede at gøre godt for, så der kan vi sætte alle vores kister ned, og så kan vi bruge det her til hvede. Så det er jo dejligt. Så jeg tror lige hurtigt, vi rykker rundt på alle vores ting. Og så vender jeg tilbage lige om lidt. Okay, så lige nu så er det aften. Der er ikke særlig mange online, som vi kan se. Der er 52 online. Og jeg skulle lige til at løbe over og sælge noget brød. Indtil jeg fandt ud af, at... Eller jeg skulle gå og sælge noget brød. Hvad er det, jeg fabler om? Jeg skulle plante noget af mine seeds. Eller jeg skulle over og købe nogle flere seeds, så jeg kunne plante nogle flere seeds. Men... så fandt jeg ud af, at der er simpelthen nogen, der har doneret det. Der er nogen, der har doneret 3 seeds. Det er sgu da venligt af dem. Så ja, vi får lige plantet dem her. Og vi giver dig en stor tak til dem, som end har givet os det her, de her seeds her. For det har vi brug for. Vi lægger det her ind her. Vi har nogle æbler. Og vi fik også lidt dirt. Vi kan lægge det ind. Og så vil jeg også gerne lige have flyttet alt det her ned. Så det får vi lige hurtigt gjort. Vi fjerner den her. Den er den også fyldt. Kan vi have plads til det? Vi kan ikke have plads til det hele. Så vi tager lidt af gangen. Sådan her. Sådan der. Super. Og så kan vi lige smide den her herned, fordi jeg vil nemlig gerne have mit storage room hernede i stedet for, fordi der er masser af plads. Så vi lægger alle vores pickaxes hernede. Det er super smart. Og vi har faktisk også... nej, den er nok for før. Det beholder vi. Vi skal have lavet et iron sword egentlig. Det kan vi lige hurtigt få gjort. Har vi noget her? Nej, det hele er blevet taget. Nå. Fjerner vi den her. Ej, der er meget, der skal flyttes, hva? Nej. Sådan der. Okay. Yeah. Og jeg sagde i sidste video, hvilken celle jeg var i, så hvis I spørger i den her video,
Så kan I bare gå tilbage til den gamle video. Eller jeg kan måske sige det. Jeg bor i bande, eller ikke bande, jeg bor i celle BDRE, tror jeg det er. 216. Så ja, yeah. Det er der, hvor vi er celle. Okay, vi har også lidt ting her. Ham der i David.dk, han er lidt påtrængende, må man sige. Det må man sige. Men sådan er det. Han skal da også have lov til at løbe rundt herude. Jeg har din vagt, skriver han. Ja. Den er god med dig, du. Har vi mere plads her? Nej. Vi smider bare det hele ind. Vi har godt nok meget. Men det var jo noget, der lå herinde, da vi købte den her celle her. Så ja, vi beholder det der bare. Nu har vi jo så plads til at lave lidt mere her. Og vi har faktisk ikke engang brug for dem. Ui, nu kan han kigge ind. Det er not good. Ui, så får han det. Nå, fair nok. Cobblestone er vel heller ikke det dyreste. Der kan være nogle ovne der nu. Så kan vi sætte ovne her. Der og der. Og så. Og der og der. Sådan. Så. Hvad har vi her i? Det skal vi vel bruge nu. Og så er det jo ikke så skide godt. Har din stær, skriver han. Ja, det er lige meget. Kan vi lige fjerne den her? Jeps. Okay. Så sætter vi alt det her nedenunder. Okay. Og så håber vi, at det her, de her crops her, de snart vokser lidt mere. Tester. Hvordan sætter vi det her nemmest muligt? Ej, vi har masser af plads. Det er vist ikke det, vi skal tænke over. Der er også her. Øj, han har givet den. Okay, fair nok. Så hvis vi nu sætter en kiste her også, så kan vi sætte alle vores, al vores, af det her, der er ind i. Altså alle vores ting, som ikke rigtig hører til nogen kategori. Det lægger vi herind. Øj, den skal vi bruge. Øj, sådan der. Det ryger den, ikke den her. Det skal vi faktisk bruge ovenpå. Hvorfor har jeg smidt den her i? Mærkeligt. Han står stadig derude. Okay, så væk med dig. Væk med den her. Okay. Det lader vi lige hurtigt lægge der hurtigt. Det kan vi da godt lide. Og jeg har også hørt, at Freak han skulle være i gang med at bygge noget meget interessant faktisk. Og han, det siges, jeg har hørt rygter. Jeg har hørt mange rygter om, at han er i gang med at bygge sådan et fitnesscenter. Så ja, det lyder meget spændende. Og det skal vi nok komme over og kigge på, bare roligt. I bliver ikke snydt her, nej. Men jeg tror lige, vi må vente til, at det er bygget færdigt. Ellers så kan vi måske lige løbe over og se, hvor det er, han bygger henne lige om lidt. Det får vi at se. Okay, så der. Så kunne vi jo godt. Vi kunne jo have sådan så at der er. Nej, det kan man ikke. Vi kunne godt have kister her, men det gider jeg ikke, fordi der kommer man ned her. Så hvis vi nu stiller det. Så skal vi til at rykke på det. Det gider jeg heller ikke. Okay, det her det er alle vores normale ting, siger vi. Så der ryger alt det her ind. Og det der og det der. Og den der. Yes. Og så havde vi lagt kisten herind? Nej. Måske er det bare nemmere, hvis vi laver nogle flere. Crafting table. Det har vi ovenpå. Nej, det vil jeg gerne lade blive deroppe, så vi også har et der. Så nu laver vi også et hernede. Selvom vi nok havde nogle. Åh, goddammit, vi havde nogle her. Never mind. Vi laver nogle flere kister. Boom. Okay. Og så stiller vi nogle kister her også. Sådan. Det er fint. Fordi så kan vi nemlig. Okay, her der ligger armor. Nej, her der ligger tools. Gør der ikke. Det er bare pickaxes det hele, right? Det tror jeg. Så vi tager alle stone pickaxes ned, for dem kommer vi vist aldrig nogensinde til at bruge. Jeg tror stadig ikke, der er plads til det hele. Der. Det er vist det hele. Okay, vi skal også have tools her. Så der smider vi altså også bare det her ind. Det der, det bliver også pickaxes, og så kan vi bare lægge alt det her mærkelige noget herind. Og armor også.
Bum, så har vi styr på det hele. Lad os prøve at smutte herop. Der var ikke mere heroppe, var der? Der var måske lige lidt her, som vi ikke har fået taget. Det var der så ikke. Men da det er ulovligt at have sådan en hoe, tingeling, det er det sikkert. Så må vi lige lave en ny en og pløje det sidste stykke jord. Det laver vi med noget det her. Og vi skal have lidt, fordi vi skal nemlig også lave nogle svær. Så hvis vi nu lige starter med at lave den her. Der. Så kan vi lave... Oh, sådan der. Ja, ja. En med dem. Og den her skal ovenpå. Dem her, dem kan vi godt smide to om dagen, og en af dem gemmer vi. Sådan. Så har vi da også fået sorteret vores celle ud. Vi skal lige have hovedet det her. Smart. Perfekt. Her der kommer seeds, og... Jeg ved ikke, hvad vi skal have i den her egentlig. Vi har masser af plads nu. Skal vi overhovedet... kan jeg overhovedet placere ting hernede? Ja, jeg kan placere kisterne. Så jeg kan vel også så ting hernede, men det tror jeg ikke, jeg behøver. Jeg klamrer fint med det her. Okay. Så, lad os, han står stadig derude. Jeg tror ikke, han er fjendtlig. Det tror jeg ikke. Det tror jeg bestemt ikke. Lad os, jeg synes, vi skal prøve at løbe over og se, hvad Freak han laver. Så tør vi at tage alt det her med? Det gør vi vel egentlig ikke. Så jeg gemmer lige hurtigt mit armor. Det gider jeg ikke rigtig at løbe rundt med. Det smider vi herned. Fordi armor, det er dyrbart. Og det der ryger også dernede. Og så slet ikke så meget mad, som vi skal have med. Så, smutter vi over og kigger på, hvad Freak han laver. Ham her, han er venlig. Lad os prøve at løbe ud til ham. Kan man lige? Nej, ikke løbe ind, please. David? Kommer der nogen? Nej, okay, godt. Så løber vi over til der, hvor Freak han arbejder. Jeg har ingen idé om, hvor det er, han laver det. Men det må vel være tæt på midten. I og med, at det skal være sådan en attraktion, som mange deltagere tager med på. Jo, er han under ham her? Det ved jeg sgu egentlig ikke. Lad os prøve det herinde og så lige spise lidt hurtigt. Så løber vi tilbage. Sådan der, så bliver en snot forvirret. Okay. Så hvor er det, han laver det her? Det kan vel ikke være herinde, kan det? Det tror jeg sgu ikke rigtigt. Hvor laver han sådan et tingeling? Henne? Er han stadig inde? Ja, han er stadig inde. Han arbejder på noget. Han arbejder? Er hende her ondt? Er hun ond? Halløj. Næh, de er gode venner. Okay, vi løber herover. De kommer efter os, gør de ikke? Jo. Øj, der er en der. Det er der! Vi skal lige hurtigt ind her. Det er derovre, hvor tingene de sker. De der, de er jo bare onde. Tør man? Det tror jeg ikke, man gør. Jo, det er Freak, der går derinde. Okay. Vi løber lige hurtigt frem og kigger. Øj, man kan ikke løbe derind. Nej. Han laver simpelthen et fitnesscenter. Her kommer snart et fitnessrum til fangerne. P.S. vi hader jer stadig. Kåh, vagterne. Genialt. Nå, men det må vi se mere til i morgen tidlig, tror jeg. Så skal vi lige hurtigt købe en diamond pullet, inden vi går i seng. Og inden vi siger godmorgen. Det tror jeg lige, vi gør. En diamond pullet. De er ved at være dyre herinde. Jeg mister hele tiden penge, men nu må vi se, om vi kan være heldige. Er vi heldige? Vi er ikke heldige. Jeg har virkelig lyst til... Hver gang man kører en, så har man bare lyst til at købe flere. Men jeg tør ikke rigtig at købe diamonds, så vi kører dem her. Okay, nu er vi altså også ret low. Det er ikke hernede. Nu bliver det spændende. Kom nu. Ej, det er altså for dårligt. Det er som om, man har mindre held i B, end man har i C. Det er sgu da ikke... Det er ikke færdigt her. Kom nu. Jeg får aldrig noget på det her. Kom nu. Nej. Okay, jeg synes, at inden vi afslutter den her dag, og inden vi siger godmorgen, så kører vi en til Diamond Polet. Er I ready? Skal vi lige puste på den? Sådan. Det bringer held. Og så skal vi lige kaste den rundt her. Wow, vi svinger den rundt. Woohoo, yeah. Og så siger vi et ord, som skal bringe held. Og det skal være, hvad skal bringe held? Hvad skal blive internationalt? Det her ord, det gør, at vi vinder den her jackpot her. Det skal være et internationalt ord. Det skal være noget, som skal gøre mig
til den, der vandt jackpot med det ord. Det skal være mig, der skal være kendt for det ord. Det skal være muffin. Goddammit, det virker ikke. Muffin er et lorteord. Lad være med at bruge det. Tilbage til cellen. Nå, alle sammen. Gæt, hvad dag det er i morgen. Eller faktisk i dag, fordi klokken er over 12. Og jeg skal til at i seng. Gæt, hvad dag det er i dag. Ja, I hørte rigtigt. 20 dage uden et bad. I tænker nok, hvordan fanden kan der være gået 20 dage uden et bad, når der er gået 21 dage i alt? Lad os tænke tilbage. I husker vel nok dag 1, hvor jeg blev arresteret af den her politibetjent, og hvor jeg blev sat i fængsel. Jo, husker I den allerførste celle, jeg sad i? Ja, der var det her bad her. Gik jeg ned i det bad? Ja, det gjorde jeg da. Så det var det allersidste bad, jeg tog. Hvad skal vi dog gøre os selv? Hvad skal vi dog med den her skraldespand, når vi ikke kan bruge den? God damn it. Jeg vil smide min æble ting ud. Tak. 20 dage uden et bad. Ja, og der kommer nok til mindst at gå 20 mere. Så sådan er det jo. Men ja. Lad os dog hoppe i seng, så vi kan være friske til i morgen, hvor det officielt er 20 dage uden bad. Men vi er over klokken 12, så ja, det er vel egentlig 20 dage uden et bad. Så vi ses i morgen tidlig. God morgen alle sammen. Eller faktisk god aften, fordi det er aften lige nu. Dagen efter, ja. Yes, det er aften. Og ja, jeg er allerede træt. Det her, det er vokset. Ja, yeah, vi fik et seed mere. Lækkert, det kommer til at tage virkelig lang tid, det her. Hey, vi kan crafte et brød mere. Det er dejligt. Det kunne være så rart, hvis man havde nogle kontakter herinde, som lige skrev til en, lige inden der var rensagning. Det kunne da være dejligt. Wow! Okay. Vi har fået seed snak, må man sige. Og så har jeg også fået lidt items her. Ej, hvor dejligt. Fra en person, der hedder Simon. Nice. Er der andre, der har fået navne? Det er der ikke. Okay. Men det er sgu da virkelig fedt. Vi skal lige hurtigt lægge tingene ind her. Ej, hvor nice. Så skal vi ikke bruge tid på at skaffe flere seeds. Okay. Og vi har også en økse med. Det er da også meget dejligt. Den kan vi lige smide derind. Og så skal vi lige have plantet de her seeds her. Ej, hvor er jeg glad lige nu. Så skal vi alligevel ikke arbejde så længe for at få alle de seeds. Ej, mand. Det er sgu da vildt fedt. Jeg håber bare, vi har nok. Ej, det må vi da have. 53. Der er ikke 53 blocks heroppe. Jeg tror ikke på. Så nu har vi i hvert fald nok seeds til at få plantet det hele. Ej, hvor er det dejligt. Nej, mand. Og der står desværre ikke, hvem det er fra. Det kan være, det er fra ham, Simon også. Jeg vil gerne over og se, hvad det er for noget fitness, noget han har lavet ham freak her. Fordi at han er ude på. Freak. Nope, okay. Men jeg vil ikke rigtig løbe rundt med alt mit armor og sådan noget. Så vi smider lige hurtigt alt det der ind. Og det der. Og så skal vi kun løbe rundt med så lidt kylling. Fordi jeg tør ikke at dø. Fordi kylling, det er fandme. Det er mange. Det er meget værd. Oj. Oj. Der står en herude. Jeg tør ikke at løbe ud lige nu. Der står to derude. De står og croucher til hinanden. De står og kigger på min donationsting. Skal vi lige se, om de har smidt noget i? Øj, de har... Wow. Okay. Det vælter mig med items. Nej. Nå, men tusind tak til ham Jensen, som har smidt det i. Det må vi da sige. Lad os lige smide det derind. Og dem her herind. Ja. Det er da awesome. Men om vi kan komme ud, det ved jeg ikke.
Men det er også lidt lige meget. Han har givet os en donation, og... Kan man komme ud her? Oj! Og nu har vi det her. Så meget. Okay. Må jeg ikke lige, vi kan komme ud? Slår de os? Nej, de slår os ikke. Oj, der er nogle seeds her. Nå, men jeg vil gerne... Okay, han slår heller ikke. Men ja, lad os lige... Oj. Så for satan. Ej, vi har ikke brug for seeds nu. Der er også en vagtbot her. Lad os lige se, om vi kan komme forbi alt det her. Stå hej. Og så lad os prøve at løbe over til det her... det her gymnastik... fitness noget. Hvad står de der for? Kan man komme derind? Eller har de stadig blokket af? Nej, man kan komme der. Kommer snart. Splinter nyt motion center. Åbner endnu ikke offentliggjort. Okay. Okay. Super. Super duper. Så må vi vente på, at det bliver offentliggjort. Oj, så for satan, der er lige items her. Vi fik lige en pickaxe. Så skal vi spare tilbage. Det må vi hellere. Nå, men det er ikke åbnet endnu. Så må vi bare smutte tilbage til cellen. Og så kunne det måske være. Ej, vi har ikke særlig mange ting. Er der nogen, der er herovre? Oj. Så løber vi lige om hjørnet med ham her. Han sidder sikkert, men han går nok ikke efter os. Ellers så gør han. Det ved jeg sgu egentlig ikke. Men vi smutter i hvert fald tilbage i vores celle her. Super. Og så smider vi lige hurtigt det her ned. For det er ikke så godt at løbe rundt med. Det vil jeg nemlig gerne have lagt herinde. Den her, den kan vi godt lægge derop. Vi skal have den her tilbage. Vi skal have vores armor. Super. Den lægger vi bare der. En gave fra en, der hedder Simon. Fra en person, der hedder Simon, hedder det. Okay. Okay. Nå. Jeg tror, at den her episode, den er ved at være ret lang. Så jeg vil gerne sige tak, fordi at I har kigget med. Hej, for satan da. Kan vi spise? Ja, vi kan. Jeg vil gerne sige tak, fordi at I har kigget med. Det har været super hyggeligt at lave den her video. Jeg håber, at I har nydt den. Hvis I har nydt den, så smid da et like på videoen. Det vil gøre mig glad. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Ha' det godt, til vi ses igen.